Nielsen der går i ringen, sagde han. En mand med tatoveringer skal man altid have respekt for. Tops kan virke som et optisk bedrag, havde jeg sagt, som visuel snyd, fordi han bevæger sig ikke så enormt hurtigt på sine ben. Men prøv at studere hans næver og lægge mærke til, hvor enormt hurtigt han er på de næver. Og det er måske fighterens vigtigste værktøj i ringen. Den hurtighed. God teknisk. Fighter Tubbs placerer sin stød med omhu. Ser så godt for. Han bokser egentlig udmærket, det må jeg sige. Det er jo heller ikke mere et par år siden, da vandt han den der turnering, hvor der var 16 mand, der boksede fire omgangskampe indtil. Der var kun én vinder tilbage. Han vandt fire kampe den der, og fordrejede sig over $500,000 eller sådan noget. Det var jo en turnering, Ove, hvor Brian var inviteret med, men ja. Så i sidste øjeblik ikke rigtig menet. Det var stadig. Godt nok, Brian. Godt stået, Brian. Det er, hvor forslidt den kliché, så indlyder en eksamen for Brian i aften, og det er ikke den nemmeste at bestå. Nej, det er nok, det er trods alt nok den farligste modstander i aften. Og sværeste. Heldigvis har Brian den evne, at han bokser bedst mod de bedste, når han ved, at han skal passe på. Han kan lade være med sine små klovne numre. Tony hygger sig. Har set, at hurtighed ikke er Brians force. Men han har endnu ikke lært den sejhed og det hjerte. Nielsen går i ringen med. Faktisk så vokser Brian i perioder ganske udmærket. Det lader til, at Tony Tubbs med sin elegance i de hurtigt flyvende næver løfter kampen op på et niveau, der også udfordrer Brian. Jamen det var rigtigt, fordi vi har jo set det før. Og vi tager lige en kort pause. Den er klar til anden omgang. Tony Tubbs på vej ud her. 37 år. Men i denne ende af skalaen her blandt sværvægterne er alder ikke det samme, som der står på dåbsattesten. Det vrimler med aktive bedstefædre. Ekstrabladets reporter Bjarne Nielsen har i dag gjort opmærksom på folk som Ernie Shavers, der i en alder af 50 år er vendt tilbage og har vundet. Joe Buchner, der nu bor i Australien, 45 år tilbage, australsk mester. Larry Holmes, 45 år. Foreman, 46. Mike Weaver, 43. Bo Christian Smith, som Brian også har krydset, 42. Trevor Burbick, 40. Tim Witherspoon, 37. Og hold lige fast, alderspræsidenten Ron Lyle, 52 år. Ja, listen er uendelig, det må vi jo sige. Men tilbage til kampen her, må vi jo sige, at Brian gør det udmærket. Og faktisk så bokser han, som vi sagde før, bedst, når han får nogle gode modstandere. Det så vi også, da han som amatør mange gange mødte de bedste i verden og klarede sig med bravur, og det ser altså også ud til, at han gør her. Han var jo i sin amatørkarriere op mod adskillige sovjetmestre, ganske farlige, enormt dygtige kubanere og så videre. Der kunne alt i en boksering, og de forstod ikke, hvad der skete, når de kom ind bag de tårer med det. Det er, som han selv siger det, jeg er ikke verdens bedste bokser, det ved jeg godt. Men de skal have nogen over nakken, så de skal ikke komme til. Han har jo en ubændig sejlerhjerte, og det har han selvfølgelig. Tony Tubbs
hygger sig, giver kampen meget charme. Ja, han står også for dybt til det bare her, men det gik nu ufortælt hen. Og ja, Brian, det er ikke dårligt. Gode dybe sted, gode serier. Der var også en af hans, der var lidt syg til kampen. Jeg tror, de har smidt reglerne lidt ud nogle gange. Og det der ude fra mørket, begejstringen fra Brian, det kan du næsten ikke forklare. Du kan for det første ikke købe det. Det er en karisma, du har. Den connection, den tætte forbindelse til manden på gaden. Men forklare det, det er svært. Nej, men Brian har altså det her pil. Det har han altid haft, faktisk fra den første gang, han stod op i bagforeningen. Han har en tæt forbindelse til publikum. Kan sidde og sige til sig selv, at det kunne jeg altså også godt gå op og gøre. Og det skaber måske en identifikation. Måske. Måske er det en del af forklaringen. Lidt dybt og lidt højt, og han rammer altså temmelig godt ind imellem Tony Top, men det er flot undvid også. Der bliver en ganske god detalje. Tilbagelæne, kontra højre. Ja, det er det, vi forstår ved en åben kamp. Tredje omgang, round 3. Tredje omgang. Det skal han ikke gøre ret længe. Den provokerende manøvre der mod Brian. Ja, det tror jeg så meget godt, Brian selv kunne have klart. Det skulle jeg lige til at sige. Den finder han nok et modtræk for. Ja. Men jeg ser da, det er Brian, der har overtaget det meste initiativ igen. Det er jo udmærket. Tony tager sig ind imellem pauser, og så kommer han i eksplosioner. Men altså, jeg ved det ikke. Det er nu meget godt klart, Brit. De skiftes til at have initiativ her. Ej, jeg tror, han... Ja, men der skete jo ikke andet end, at Brian trådte ham kraftigt over tæerne. Og så skrev Tony Tops langsomt og elegant på halen. Lad os se, han skrev på halen. Ja, de er hurtigt derude i hjørnerne i mørket. Og Jan har fået på det. Ja. Ved at få fat i kampen i hvert fald. Og Tony Tubbs. Cool, tilbagelænet. Inviterer. Jeg må jo altså sige, at det er en Brian i en trods alt betydeligt forbedret udgave, jeg ser her siden sidst. Blevet spanket, havde han altså ganske kraftigt af træner Al McCoy. Ja, og Chang Smukker, som også er med. Chang har fået at vide, nu gør der altså klar, så det kunne være bekendt at gå derop. Og vi tager en kort pause fra denne Ravala-slag.
På vej i kampen, det ser ikke ud som om Tony Topp har særlig meget lyst til at komme ud til kamp. Han peger på ribben, brækket ribben, bøjet ribben i højre side. Og det er jo igen en af de situationer, vi andre kan ikke herfra vide bedømme. Nej, men Dr. Berner Hansen er oppe og se, hvad der er galt med ham, og en ting er i hvert tilfælde sikkert, tror jeg. Vi kan være rimelig sikkert sige i kampen er slut. Det går ikke godt, siger Tops. Tops er jo heller ikke kendt for at være en mand, der opgiver. Jeg har aldrig hørt, set ham give op i en fight ever. Nej, det er han bestemt ikke kendt for. Han voksede en kvalifikationskamp til VM her med amerikaneren Tolkien. Det er flot, flot sejr på papiret, en flot sejr. Brian selv er eminent glad. Og med god grund. Vi venter herpå at få Brian ned til interview. Vi skal lige have Brian ud. Når og jeg får noget at vide, at ritualet med at udråbe vinderen er forbi. Tony Topp med garanti har brækket mindst et ribben. Og derfor vinder i flere omgang en knockout Brian Nielsen. Jubelscener, og vi får ham hernede ved ringside om et øjeblik for lige at høre lidt mere om, hvad skete der her.